Hej med jer, og velkommen til en forhåbentlig lidt kortere Fortnite-video, der handler om den nye Mythic Outlander Field Agent Rio, som vi har fået nu. Og grunden til, at jeg siger, at det er forhåbentlig en lidt kortere video, det er fordi, det her er lidt en bonus-video. Det er en video, der skal ud hurtigst muligt til jer, fordi hun er kun tilgængelig i denne her uges rotation af A Weekly Horde Challenge. Så vi skal ind under en quest, vi skal kigge på Weekly Horde Challenge, der ligger der. Og der er hun en belønning for, hvis I kan klare denne uges Weekly Horde Challenge, der handler om at lave en horde mission uden at have nogen shields. Så det er bare med at have brugt nogle bål og nogle healing pads og nogle andre ting, der healer dig. Den er til at finde herinde under The Horde, og så Weekly Horde Challenge hernede i hjørnet. Og så, hvis I er rigtig gode, rigtig dygtige og kan klare den, så får I Field Agent Rio. Så det er hende, vi skal kigge på videoen her, men vi skal lige rulle en intro, mens jeg sidder og prøver, som jeg kan finde hende i et øjeblik. Og så lad os gennemgå hende og kigge på den nye Mythic Outlander. Jeg har et vildfælde her. Bum. Oh. Det er din granat. Ja, det er godt lavet, Jesper. Så er det en fantastisk granat. Der står simpelthen, der er 20 items. Og der er garanti legendary. Så det bliver spændende. Og så er der også garanti til at gå guld den her. Så, bum. En skud. De forsvandt næsten alle sammen. Her der har vi den nye Outlander. Field Agent Rio, som faktisk har en del af de her perks, de her ting, som ja, forklarer, hvordan hun fungerer, som vi kender i forvejen. Men jeg vil ikke presse på nogen af de nye, for ligesom at komme igennem det her lidt hurtigere, end jeg plejer at være. Så 6% chance for at finde dobbelt loot, ligesom alle andre Outlanders. Hold op, det var også røvlig allerede. Hun har en teddy, den kender vi alle sammen. Hun har chance for at finde de her lyserøde kugler, der kan blive en lootlammer, så vi kan få en masse gode materialer og sådan noget. Det kender vi, hun har blink, det kender vi, men her, Faces to Kill, det er en ny bonus, der gør, at efter hun har blinket, så laver hun 50% ekstra skade med pistoler i 4 sekunder. Og det er super vigtigt, fordi det er en vigtig del af hendes spilstil, og det som vi skal snakke lidt om og vise lidt om i den video her. Så har hun 3 sekunder hurtigere blink. Det kan man sige, at når du bruger blinket, så går der nogle et stykke tid, før de er klar igen, men de bliver så 3 sekunder hurtigere klar. Det lyder lidt forhøjlet. Det ser jeg på, når vi kommer ind i spillet. Det bliver hurtigt klar i hvert fald. Så har hun den nye Outlander ability, som Ragnarok har, hvor hun slår ned i jorden, og så kører den hen ad jorden, og så vum, det ser super sejt og farligt ud. Men hun har ikke nogen bonusser til den. Men den er stadig rigtig god, hvis der er mange zombier. Så har hun en anden ting, som også er vigtigt at få forklaret lidt. Det er, at den hedder Inner Outlander, der gør, efter hun har skudt 3 zombier. Eller hvis hun får skudt 3 zombier inden for 10 sekunder af, at hun har lavet det her blink, så får hun faktisk den her blink tilbage igen. Og man kan jo have 3 blink ad gangen, og så kan hun bruge den ene, skyde 3, får hun tilbage igen, og hun kan bruge 2, skyde 3 og få en af dem igen og sådan nogle ting. Det er meget cool. Hun har ekstra crit chance til pistoler, ekstra crit rating. Hendes teddy bare 5 sekunder længere, det er rigtig fedt. In the zone, så hendes pickaxe skader mere, det kender jeg efterhånden, hvis I har hørt noget med Outlanders. Det er ikke nyt, det gider jeg kigge på. Hendes teddy skader 25% mere og varer 5 sekunder længere. Endnu en god ting til sin teddy. Og hernede, en helt ny ting også, der gør, at efter hun blinker, så bliver hendes våben ligesom, hvad kan man sige, empowered hedder det på engelsk. Det bliver ladet op, kan man sige. Og så skyder det simpelthen sådan en laser, som der flyver igennem alt den rammer og skader en hel masse. Så det er en af de vigtige ting. Så hun kan blinke meget, hun kan få blinket tilbage, hvis hun skyder zombier. Og hun kan lave en laser, når hun blinker, og hendes teddybjørn der, den varer 10 sekunder længere tid, skader lidt mere. Det er super vigtigt. Så det er den nye. Det var en hurtig gennemgang for Søren. At den nye Outlander, hende skal vi level op til level 30. Det er power level 82. Og grunden til, at jeg ikke tager hende længere, det er altså, fordi jeg har ikke så meget Hero XP. Og det kunne være, der skete noget super spændende jo i næste opdatering, eller de nye event og sådan nogle ting. Så jeg vil godt gemme lidt Hero XP. Det er også grunden til, at lidt senere, når vi rent faktisk går ind i en mission, der går ikke så langt, før jeg gør det. Når vi går ind i en mission, så går vi ikke ind i en så sindssygt høj mission. I forhold til, hvad jeg ellers normalt spiller i. Men det er fordi, hun har kun level 30 hende her. Så hun kan jo ikke overleve så meget jo. Altså, vi kan se her. Når jeg går ind og skifter hende i mit squat her. Så normalt har jeg jo 100 eller andet 1000 liv og 50.000 eller andet shield. Når jeg tager hende på, så rører der rigtig meget af mit liv og shield. Ikke alt sammen, men der rører noget af det. Og i hendes support bonus vil jeg faktisk, hvis jeg var jer, så vil jeg tage, hvor er han henne? Jeg har ham som favorite her, ikke? Det er en rare epic. Hvor er han? Der. Nej, det var ikke der. Der er han. Jeg vil normalt tage Ranger Deadeye i support bonus, fordi det giver ekstra skade til pistoler. Og det vil komme helt op på 24%, når Ranger Deadeye kommer op i 3 stjerner.
Men som jeg sagde lige før, jeg har ikke så meget Hero XP, så jeg kan altså desværre ikke køre Ranger Deadeye op. Men det jeg så gør i stedet for, det er, at jeg tager Reclaimer på, som giver 20% Energy Damage. Og så har jeg heldigvis et pistol liggende. Hvor ligger den henne? Der! 82 pistol, der har Energy Damage, og så får den lidt ekstra skade alligevel. Så det skal nok fungere. Så i Tactical bonusen her, der vil jeg helt klart vælge Carbide, hvis I har ham. Ellers så kan I tage en anden Commando, der gør, at den her teddybjørn, den varer yderligere 5 sekunder. Så den varer endnu længere tid. Fordi at det er rigtig, rigtig, rigtig godt. Okay, så har vi gruppen, som vi er med i her. Vi har Mads, som er så sød og venlig at låne mig en level 40 Founders Revolt, fordi hun er rigtig god med pistoler, hende her. Så har vi en, vi kan blære os lidt med og skyde rigtig sejt med. Og så Emil, han lader mig også låne en level 50 Founders Revolt. Så jeg ikke ved, hvor meget jeg skal bruge i videoen, ærligt talt. Men det er bare lige for at vise præcis, hvor blæret den kan blive, når man har den hele vejen, fordi den er fuld lidt der level 50. Og så er der igen på fedt med, fordi han så vil gerne være med til at spille. Og det fik jeg lov til, det var super hyggeligt. Jeg gjorde vores rollefordeler på Discord-serveren, som der også er et link til nede her. Og så, Emil, hvad sådan har du lavet her? Jeg har brugt en masse materialer og en masse dum tid på det her. Vi er en kæmpe stor base. Nå, vi skal lave en, det 70 Deliver the Bomb eller sådan noget. Lad os se at komme ja. Her. Okay, så er vi inde i gamet, og jeg har de tre pistoler på, som jeg umiddelbart skal bruge. Jeg har den, jeg har liggende i 82, der, med Full Legendary og Energy, som umiddelbart er min main pistol. Founders Revolten til når der er mange zombier, og så lige den totalt overpowered 50 Founders Revolt, som bare får at blære mig lidt med, hvor meget skade den kan lave. Og egentlig det første, vi skal lege lidt med, det er, at vi får ekstra skade, når vi blinker. Så jeg skader lige nu. Hvad var det? 9700? Lige omkring 9000? Ja, 9700. Normalt når jeg skyder, hvis jeg så lige laver blink, så skulle den jo gerne skade en halv gang mere oveni. Det går så en krit. Så skader vi, hvad er det, skader 19? 16? Ja, det passer så meget op med en halv gang oveni. 16, 18, et eller andet. Og udover det, når jeg blinker, så får jeg også en laser, som I måske så før. Som bare flyver igennem det hele. Og den skader ikke så meget på en smasher, men den skader måske okay på alle de sur zombier. Så nu kan vi jo spare. Fjern ham der. Bum, så er han væk. Her kan vi så få testet den næste ting, som er det med, at når jeg blinker, så hvis jeg kan lave 3 kills, der står 3 kills der, så får jeg dem tilbage igen. Så jeg kigger ned til højre ved de der to fødder der, så står der 3. Nu blinker jeg, nu er der kun 2. Kill. Kill. Og kill. Bum, så står der 3 dernede igen. Okay, nu vil jeg lige vise, hvorfor at Founders Revolt egentlig er den pistol, jeg tog med, fordi det fik jeg ikke vise så meget før. Men det er fordi, den har en bonus hernede i bunden, der hedder Bullets Chained to the Nearby Target. Og det gør så, at når du skyder på den ene, så rammer den faktisk også en, der står tæt på. Så I kan se, når jeg skyder den der, og Emil han ikke ødelægger helt mit optagelse, så kunne jeg skudt på den her, og så kunne jeg have taget det små. Okay, tredje gang er lykkes gang. Her der er 2 blasters. Hvor i alverden blev det? Giv de begge 2 om rundt om hjørnet. Giv de ikke lige stå tæt nok på, til at jeg kan skyde den ene, og så flyve over til den anden. Kom nu. Kom herover. For søren blasters. De er virkelig provokerende. Har I hørt det før? Kom lige tæt på. Så at... Jamen altså, okay, han hjælper den her gang. Kan jeg skyde den ene, og så rammer den også den anden? Ja tak, prøv at se. Så kan jeg skyde den der, og så rammer den anden. Ja, og skyder ham her. Kom nu herover, blaster. Nej, du skal ikke skyde mig lige nu. Gå nu over til den anden. Ja tak. Se, nu kan jeg skyde ham der, og så skader den også ham der. Haha, super fedt. Okay, så er vi i gang med at defende bomben, og defende bomben, ja, defende lortsomt med bomben i. Og planen er, at jeg skal blinke en hel masse rundt. Og få blinksene igen, prøv at se. Og når jeg skyder på den store, så dør alle de små. Det griner. Jeg blinker, jeg laver 1, 2, hvor er tredje kill, det nåede jeg ikke. Men jeg får selvfølgelig igen lidt. Ja, der kommer den der klar igen, så blink. Et kill. Det ved jeg ikke, hvor mange kills jeg fik her. Vi kan selvfølgelig også forvise den her novelle hver gang. Jeg har fuldstændig glemt den her billes. Au, den smager hårdt. Nej, så blink og eksplosion. 1, 2. 3 zombier, den er allerede klar dernede. Det går så stærkt, når man bruger sådan en vault her, der bare flyver skud imellem dem alle sammen. Og vi skal også have brugt Teddy en lille smule, fordi den har vi slet ikke brugt. Men I kender selvfølgelig Teddy'en. Der var den lidt bedre med den her, end den med så mange andre. Reclaimer er den også ret god. Den er faktisk lidt bedre, fordi den har den også en laser ud af øjnene. Det har den her ikke. Selvom den er, sej. Den har ikke laser ud af øjnene, det her. Og Beepers. Og okay, flink. Og masser af skade. Så kan jeg bare stå og skyde minibossen, så dør alt andet imens. Yep, det er faktisk ret cool her. Så skal vi have nogle zombie, der spurgter. Kom lige over. Hvor er alt andet bare imens.
blink, og skyd, og blink, skyd, blink, skyd, jeg bare flyver over det hele. Teddy, slag i jorden, så er de bare, ja, så er de væk. Lige på det arm, jeg med skjold. Blink. Noget af det sidste, jeg lige skal vise, så er der et smasher. Den står lidt uhandig, så jeg skal lige finde ud af, hvad søren, hvordan gør vi det her? Kan vi blink her til den? Og så... Ah! Se, hvor hurtigt vi kan nakke den. Det kan man ikke, det her. Nej, det kunne man ikke. Det var på broen. Okay, jeg finder en anden smasher. Okay, jeg fandt en anden smasher ret hurtigt. Så nu bruger vi det hele. Vi bruger Teddy, vi slår jorden. Og så blinker vi, og så skyder vi bare løbet ud af. Hold da. Det var meget hurtigt. Der er en stop test derovre i øvrigt. Så kan jeg lige nakke den der. Og så dør alle de andre samtidig. Super fedt. Lad os lige få lavet den. Stop test. Tøs den her gang, fordi det skal bare gå stærkt. Så bliver... Okay, så vi behøver ikke. Vi behøver slet ikke lave noget. Hvor så bliver det? De dør bare til turrets alle sammen. Så lader det bare med stormtjæsten. What? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 turrets! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 turrets. Wow, okay. Og en taker og en blaster, der bare forsvinder. Wow. Nej. Obsidian, Malachite, Power Cells. Mere Malachite. Super fedt. Ej, det havde jeg tænkt mig at gøre det der, Mads. Åh, oh, jeg prøvede lige, Emil. Det gik ikke så godt. Ja. Jeg bliver ikke narvet nemt. Nu skal jeg tage vejen tilbage. No! You shall not. Nej! No! Jeg røg alle steder. Nej! Og så er det også den aller sidste 50 med bolden her. Se, hvor hurtigt vi kan klare det hele. Det var det for Field Agent Rio. Jeg lavede også en optagelse, hvor jeg fik en shielder med den der laser, hun får, efter hun blinker. Super vigtig detalje, så det kan hun altså godt. Rigtig fedt. Hun er ny, hun er sjov, hun laver overraskende meget skade i forhold til, jeg havde forventet. På trods af, at det er jo nogle ting, vi kender i spillet i forvejen, de er bare blandet sammen på en rigtig god måde. Så hvis I har en eller anden spillestil, I har prøvet med hende, hvis I har spillet hende, leveret den op, og har et eller andet, der fungerer rigtig godt, så må I meget, meget gerne dele det ned i kommentarerne, sådan så jeg kan læse det, og andre kan læse det, og se om der er et eller andet fantastisk måde at spille hende på. Det kunne godt være. Men hun er i hvert fald sjov. Det er der absolut ingen tvivl om. Så hvis I synes, den video her, den var god, og I måske blev lidt underholdt, og I blev lidt klogere, det kunne også godt ske, så må jeg gerne give videoen her et like, og vi ses i næste video.